God aften, god aften. Det ser ud som om, at jeg ikke er online, og derfor så prøver jeg det her. Og I kan godt se og høre mig. Det var dejligt. Den siger, at den ikke er online. Så hvis jeg er online, så er vi ligeglade med, hvad den siger. Super. Så virker det godt nok lidt brugt, men så vil jeg lige prøve. Sådan. Jeg er online hele vejen igennem. God aften alle sammen, og velkommen her til fuldmånearbejdet under oktoberfuldmånen 2016. Jeg starter lige så stille feltet op. Tag en dyb indånding, og udåndingen lande i og være i gang med arbejdet. Lige så stille samles feltet, og allerede nu kan du vælge, om du vil være en del af teamet, som skal arbejde under fuldmånen, eller om du bare vil være med. Du kan også støtte med din overskudsenergi, så der er mulighed for at være med på flere niveauer. Og lige så stille, så er vi i gang med feltet, som bliver startet. Så stille. Tjekker lige, om der er nogle tekniske ting, jeg skal tage mig af. Okay. Ja. Den tid, som vi er i lige nu, er en tid, hvor mennesket lander med sin bevidsthed i syvende dimensions bevidsthedslag. Det er ikke alle mennesker, der har opdaget det, og det er ikke alle mennesker, der opdager det lige her lige nu. Men med tiden, der ender alle mennesker minimum i syvende dimensions bevidsthedslaget. Måske er du en af dem, der har rakt ud, og derfor allerede ligger i syvende dimensions bevidsthedslaget. Det er ikke noget, man kan være god til. Det er ikke noget, man kan være dårlig til. Og det er ikke noget med, at man er mere med eller mindre med, eller efter om man er i bevidsthedslaget eller ej. Det handler noget om, hvem der tager de første skridt. Og dem, der tager de første skridt, har både anlæggende for det, og derfor også styrken og muligheden, men har også nogle oplevelser og nogle udfordringer, som er lidt specielle. De udfordringer, som er lidt specielle lige nu for dem, som går forrest, og som altså lander med sin bevidsthed i syvende dimensions bevidsthedslag, er reaktioner, som svarer til det, man i gamle dage har kaldt for udrensning. I gamle dage, når man snakker om udrensning, så har jeg tit oplevet, at det, som udrensning handlede om, det var en form for fysisk udrensning. En form for udrensning af affaldsstoffer i kroppen. Den udrensning, der er i gang nu i forbindelse med landingen i syvende dimensions bevidsthed,
er en udrensning, som lander i alt det du er. Så det vil sige hele din bevidsthed. Og det betyder, at hvis du er i gang med den udrensning, så oplever du både, at du sover lidt dårligere, drømmer meget, på en måde har brug for mindre søvn og mere hvile, har mange gamle ting, som kommer op, har en følelse af at blive kastet tilbage og blive et lille menneske, og rejse sig næsten i samme sekund eller samme dag, og blive et stort menneske. Hele tiden skifte imellem at være det store menneske og det lille menneske i dig selv, det er meget normalt, hvis du er i gang med at lande din bevidsthed i syvende dimension og får den her mulighed for udrensning. Det, at vi lander i syvende dimensionsbevidstheden, gør, at der er mulighed for at lave en ny åbning i den rensning, som vi er i gang med at lave i jordens energifelt og i menneskets bevidsthedsfelt. I menneskets bevidsthedsfelt har vi tidligere renset ud i forhold til de energier, vi selv har holdt fast i forbindelse med fantasi og den her rækken ind i de åbne universer, eller de åbne rum. De lag af bevidsthed og de lag af dimensioner, hvor vi ikke er fysisk inkarneret og ikke har forbindelse direkte. Gennem de åbninger, når de har været skæve, så har vores negative bevidsthed og vores skaberevne været i stand til at skabe enorme mængder af negativ bevidsthed og energi. Det har altså vi ud i og lukket ned for under sidste og forrige fuldmåne. Det som det syvende dimensions bevidsthed så åbner op for muligheden for nu, det er at rense ud i menneskets gamle bevidsthed. Den gamle ånd, der ligger og håndterer noget af vores allermest oprindelige. Vores drivkræfter, vores drifter. Så vi skal have renset op i de bevidsthedslag, som jorden bærer, som mennesket bærer, der har med vores drifter at gøre, hvor der ligger rigtig meget gammelt skidt, rigtig mange gamle erfaringer, rigtig mange usunde, skæve håndteringer af vores drifter. Når vi snakker drifter, så har vi traditionelt set talt om vores seksuelle drift hovedsageligt. Men her er der altså tale om alle de drifter, vi har som mennesker, som får os til at være i live, som får os til at formere os. Så det er alle vores grunddrivkræfter. Den udrensning, som vil støtte dig, der er i gang med at lande i syvende dimensions bevidsthed, er den samme udrensning, som skal til for at gøre klar til at sende lys ind i det område af jorden og menneskets bevidsthedsfelt, som har håndteret vores drifter. Før vi går i gang med at rense på den del af jordens bevidsthedsfelt og menneskets bevidsthedsfelt, så skal vi starte vores rensning op. Og jeg starter lige så stille den portal op, som jeg bruger til rensningen. Portalen er i virkeligheden et bevidsthedsfelt, som hjælper os med at gøre det arbejde, vi skal lave, mere kraftfuldt, nå længere ud, række dybere, i forhold til, hvad vores egen kapacitet er. Så det er sådan en form for støttefelt, som rummer hele jorden, og som rækker hele vejen op til himlen. Så stille, så starter jeg talen op, og hvis du har tænkt dig, at du skal bidrage med arbejdet direkte, så kan du nu sætte din intention på at være i gang med arbejdet. Sæt din intention på, at vi starter portalen op. Hvis du er i gang med at hjælpe med arbejdet, så kan det være en god idé lige at trække vejret. Udåndingen lande i dig selv og mærke, at du står fuldstændig godt og stærkt i dig selv. Har masser af jordforbindelse, masser af styrke. Og så mind dig selv om, at der er uendeligt med energi til rådighed i universet. Grunden til, at det kan være relevant at minde dig selv om det, og dit system om det, det er, at i det øjeblik, du kobler dig op på sådan et arbejde her, så kan dit system mærke de uhyre mængder energi, vi håndterer. Og når de begynder at flyde, de her energistrømme og de her energimængder, så kan dit system godt komme til at tro, at det vil tabe sin energi. Sådan helt naturligt. Det er dit system ikke. Og bare ved at sige til dig selv,
der er uendeligt med energi til rådighed i universet, så får du kortsluttet den der erfaring, dit system er ved at koble op på omkring at tabe energien, og så mærker du den styrke af det felt, du står i stedet for. Lige så snart portalen den er helt åben, og det er den lige om lidt, så begynder vi vores rensninger. Og vi renser alt, der renses kan. Og du kan selv bidrage til rensningerne for dem og det og de steder, som du har en intention om gerne vil rense. Og du kan vælge selv at sætte rensningerne ind i portalen, eller du kan bede mig om at gøre det for dig. Og det gør du bare ved at skrive det i chatlisten. Så stille. Her portalen vil starte op. Tag et par dybe vejrtrækninger. Du kan også sætte din intention på at bidrage med din overskudsenergi. Når 2 mennesker går sammen, får vi samme energi som 3. Når 3 mennesker går sammen, får vi samme energi som 5 eller 7. Så stiger det rigtig hurtigt deroppe af. Og det vi høster, når vi høster overskudsenergien, det er den ekstra energi, som kommer ud af, at vi går sammen. Og det koster dig en mikroskopisk del af din energi at være med til, at vi høster overskudsenergien. Så hvis du ikke er klar til at arbejde i dag, så kan du bidrage med din overskudsenergi. Og har du ikke mod på det, så kan du også sagtens være med alligevel og bare deltage med din opmærksomhed og opleve det her med at være en del af arbejdet, eller hvordan vi arbejder. Jeg begynder lige så stille at sætte listerne ind. Så bidrag med for alle dem, som har sat deres intention på at bidrage med overskudsenergien, og jer som aktivt er med, holder fokus og husker på, at der er uendeligt med energi til rådighed i universet. Tag en dyb indånding. På udåndingen spænd af. Holde fokus. Og husk, at der er uendeligt med energi til rådighed i universet. Sætter stadigvæk listerne ud ind i portalen. Og rensningen går lige så stille i gang. Og lige nu, der er der, fordi vi lander i syvende dimensions bevidsthed, en meget stor åbning på jorden. Samtidig så er der en astrologisk tilstand i energien, som gør, at den støtte, som kommer ind til os, er klar til at blive vendt. Det har været gjort klart et stykke tid, men det er ligesom, at det bliver født her i dag. Det er, at vores støtte, i stedet for at komme udefra, kommer til at lande inde i os. Når støtten kommer til at lande inde i os, i stedet for uden for os, igennem vores kontakt til underbevidstheden, så gør det, at støtten bliver kraftfuld og mere tilpasset den enkelte i forhold til det, den har været før. Det gør, at har pres på lige nu. Felterne udvider sig alle de steder, hvor vi sætter ind i portalen.
Sætter flere lister ind. Og også alle dem, som ikke er med online. Holde fokus, dem som er med i arbejdet. Rensningen er godt i gang. Sætter flere ind i feltet. Er du i gang med at arbejde? Eller modtage renselse? Tag en dyb indånding og på udåndingsspænder i systemet. Det at støtten skal komme indenfra i stedet for udefra er nærmest en form for koldbøtte i støtte i forhold til bevidstheden. Den tid som er lige nu, den måde vi lander i som menneske, det gør noget ved energifeltet på jorden. Den astrologiske tilstand, den gør noget ved muligheden for at sende noget ind på jorden. Og det gør, at lige nu, der bliver der sendt en massiv støtte ind i at vende den her måde, som vi tager imod støtte på. Det er ikke helt afgjort, om vi tager imod det under den her fuldmåne, eller om man skal prøve nogle gange, før det lykkes fuldt og helt. Kigger lige om der er noget teknisk. Ja, det er fint. Så er der flere ind i rensningsportalen, og de første, der blev sat ind, er lige så stille i gang med at falde på plads i rensningen. Og de steder, hvor det er nødvendigt, går den healing i gang, som det er muligt at give. Alt efter om dem, der bliver renset, tager imod, har sagt ja tak til det, og er klar til det eller ej. Så er det forskelligt, hvor dybt det kan gå. Renselserne går dybere. Holde fokus, jeg som er i gang med at bidrage til arbejdet. Og hvis I kan mærke, at I arbejder, hvis I kan mærke det her pres, der er på systemet, så skal I se det som styrketræning og strækøvelser. Det er sundt, og det er godt at være i gang. Det er godt for dit system. Det er godt for alt det du er. Så selvom det kan føles lidt anstrengende, mens du er i gang, så er det godt for dig. Der er nogle store lister imellem, kan jeg mærke, som jeg sætter ind nu. Holde fokus.
Husk, der er uendeligt med energi til rådighed i universet. En dyb indånding. Udånding spænd af. Både hvis du er i gang med at arbejde, og også hvis du sidder stille og bare er i gang med at modtage renselsen. Og for jer, som er i gang med arbejdet, I vil måske begynde at kunne mærke presset på systemet, som er et sundt pres, som passer rigtig godt til det rensningsniveau, vi er i gang med nu, og som forbereder vores system til det pres, der kommer på systemet, når vi skal i gang med at rense den oprindelige ånd hos mennesker. Den, der holder vores drifter. Både den del af ånden, som bliver holdt i jordens energifelt, og den del af ånden, som bliver holdt i det enkelte menneske, skal vi rense på. Holde fokus. De sidste lister er i gang. Flere og flere healinger slår i gang de steder, hvor det er nødvendigt at heale efter rensning. Både i mennesker og i områder. Holde fokus og husk, at der er uendeligt med energi til rådighed i universet. Brug vejrtrækningen til at spænde af. Selvom der er pres på systemet, så husk, at det er sundt. Måske kan du endda nyde det lidt. Den her fornemmelse af at blive krammet intenst af energi. Det kan godt føles som sådan et lidt for hårdt kram. Man får sådan en bjørn, der gerne vil kramme, hvis I kender dem. Det er stadigvæk sundt og godt. Træk vejret dybt. Sæt de sidste lister ind. Holde fokus. Jeg som arbejder. Og de sidste healinger slår i gang. Holde fokus. Presset stiger lidt igen. Husk, at der er uendeligt med energi til rådighed i universet. Spænd lidt af i kroppen. Lige så stille falder healingerne på plads i en grad, så vi kan lade alt det bevidsthed, alle de lys, som støtter vores arbejde, overtage resten af healingen.
Så gør vi lige så stille klar til det arbejde, som handler om at rense jorden og mennesket. En del af vores bevidsthed og de del af de felter, som har med vores drifter at gøre. Og faktisk så er det sådan, at selve den renselse, som vi giver til jorden og til mennesket, er også den renselse, som støtter os i at lande i det her syvende dimensions bevidsthedslag. Og imens vi udfører arbejdet, så modtager vi renselsen selv. Rigtig dybt, masseret ind i hele systemet på grund af arbejdsbyrden. Så det er sådan en win-win situation. Tilfælde, hvor tingene glider sammen i en større enhed og en højere enhed. Sådan fungerer det stort set altid, når vi arbejder på de her niveauer, uanset om vi ved det eller ej. At det, der sker i vores liv, og det, der sker omkring os, det bliver brugt til flere forskellige ting på samme tid. Hvis du vil være med til arbejdet for jorden og for mennesket, sætter du lige så stille din intention på at være med. Hvis du helst vil bidrage med overskudsenergien og modtage renselsen, eller bare modtage renselsen, så er det bare det, du sætter intentionen på. Det er ikke den samme renselse som før, som er sådan specifik renselse for det, som I hver især individuelt har bedt om. Det her, det er en renselse, som handler om vores drifter. Vores behov i vores ældste system, eller den ældste del af vores system og vores bevidsthed. Lige så stille lader vi feltet glide ud. Kom i forbindelse med jordens bevidsthed, med menneskehedens bevidsthed. Og vi bruger granden som er det her styresystem, som ligger i jordens og menneskets fælles bevidsthed, som hjælper os på plads i forhold til at være et helt bevidst menneske. Gralen er en støtte, et styresystem. Gralen er den tilstand, som systemet kan bringe os i. Og gralen er det link eller de koder, vi bærer i os, som giver os muligheden for at blive koblet op på det program. Så stille aktiverer vi gralen i os selv og jordens gral. Tag et par dybe vejrtrækninger. Og på udåndingen spænd af, hvis dit system spænder op. Hvis ikke du mærker anspændingen, så bruger du bare vejrtrækningerne til at hjælpe din bevidsthed med det skifte, der sker, når vi bliver forbundet til gralen i os selv, gralen og jorden. Så er vi forbundet. Og igennem den åbning, den astrologiske åbning, som er lige nu, sendes den støtte ind fra universet til den her renselse. Vi forbindes til den støtte. Igen. Træk vejret dybt nogle gange, mens vi forbinder os til støtten, mens du holder intentionen på, at vi er i gang med arbejdet.
eller at du støtter med overskudsenergien, hvis det er det, du gør. Eller at du sidder og bidrager med din opmærksomhed som modtager. Og lige om lidt, så slår vi renselsen i gang. Og så vil du mærke et stigende pres på dit system, hvis du er i gang med at støtte arbejdet og udføre arbejdet. Så skal du huske, at det er sundt, og ikke sådan strid imod, men bare sådan træk vejret rigtig dybt. Og husk på, at der er uendeligt med energi til rådighed i universet. Lige så stille går arbejdet i gang. Så er renselserne i gang. Holde fokus og husk, at der er uendeligt med energi til rådighed i universet. Nu er vi i gang med at arbejde. Ikke blive bekymret. Det er trygt og godt og sundt. Jeg bliver brugt som ventil, og det betyder, at du får lagt lige nøjagtigt det pres på dit system, som er sundt og godt for dig. Resten tager jeg. Husk at holde fokus. Og husk, at der er uendeligt med energi til rådighed i universet. Husk, at der er uendeligt med energi til rådighed i universet. Holde fokus på at være i gang med arbejdet, og husk, at der er uendeligt med energi til rådighed i universet. Træk vejret.
Holde fokus. Husk, at der er uendeligt med energi til rådighed i universet. Vi renser på menneskets drifter, eller den del af ånden, den del af bevidstheden, som holder drifterne, indeholder drifterne. Både den del, der er båret i mennesket, og den del, der er båret i jorden, bevidsthedsfelt. Nu begynder det at flytte sig. Jeg kan både se og mærke, hvordan felterne begynder at blive renset ud. Og det trænger til det. Og der er meget. Ja, der er meget, der trænger til at blive renset ud. Holde fokus på at være i gang med arbejdet. Og husk, at der er uendeligt med energi til rådighed i universet. Trænger til at blive renset. Og det er nødvendigt. For vi kan forvente støtten til at komme udefra, til at komme indenfra. Fordi de ubalancer og det udtøj, de urenheder, vi er til stede i den del af vores og jordens bevidsthed, som er relateret til drifterne, forhindrer, sidder i vejen for den rene kontakt, der skal til. Den uskyldsrene kontakt, der skal til, for det kan lade sig gøre. Vi får støtten indefra i stedet for udefra. Jeg mærker dybt inde i bevidstheden, i mennesket og i fællesbevidstheden. Alle mulige former for forkvaklet, uren tilgang til drifterne, at de lige så stille løsner sig, opløses i lys, bliver sat fri, og gralen støtter og ligger der, hvor hullerne er, der hvor hullerne bliver som følge af rensning, når de her ubalancerede, urene erfaringer og normer og holdninger, som ligger og roder rundt i bevidstheden, i mennesket, i fællesskabet. Når det bliver renset, kommer der huller. De huller fyldes ud af gralen, som hjælper med at lægge sunde retningslinjer ind for, hvordan vi så skal håndtere vores drifter. Så det bliver sundt og smukt.
Lyset trænger ind alle vejene, som vi renser. Alle vejene trænger det ind. Sender skyggerne ud, som lyset kommer ind. Holde fokus på at være i gang med arbejdet, og husk, at der er uendeligt med energi til rådighed i universet, hvis du er i gang med arbejdet. Renselsen går dybere. Ældgamle holdninger i menneskets ånd omkring drifterne, som kommer fra lavere bevidsthedstilstande, hvor vi ikke kunne bedre. Hvor driften kom først. Overlevelsen. Udbredelsen af arten. Drifterne brugt som magtmiddel. Drifterne brugt som demonstrationsmiddel. Drifterne brugt til at vinde med. Drifterne brugt til at demonstrere position med. Alle de former for negative udtryk, som traditionelt har ligget i drifterne, bliver renset ud. Stille ligger gralen sig ind. Og giver en støtte i, at sjælen og den højeste bevidsthed, vi kan bære som menneske, i stedet for lægger sig ind og støtter og siger, få udtrykt vores drifter med kærlighed. Med kærlighed, autenticitet og værdighed. Jo mere af skyggerne, der lyses ud, desto mere har gralen fat. Hold intentionen på at være i gang med arbejdet. Husk, at der er uendeligt med energi til rådighed i universet. Stå i gang med at arbejde på at rense menneske til jordens bevidsthedsfelt relateret til vores drifter. Rense og slippe alle de tidligere tiders udtryk, som er traditionelt er blevet håndteret, blandt andet via drifterne. Gralen trænger dybere ind, som skyggerne lyses ud, og sikrer fodfæste i værdigheden, kærligheden, autenticiteten. Og en åbning ind til det bevidsthedslag, som mennesket lander i lige nu her i syvende dimensionsbevidstheden. Og det der sker, når mennesket lander i syvende dimensionsbevidstheden, det er, at så kan vi ikke lyve for os selv længere. Og lige nøjagtigt, når vi lander i det bevidsthedslag, så kan vi se os selv udefra hele tiden. Samtidig med, at vi oplever os selv indefra. Samtidig med, at vi oplever os selv som en del af livet, og kan opleve, hvordan det er at være i livet. Så kan vi se os selv udefra hele tiden. Og det gør, at den åbning, vi laver, vil blive støttet i praksis. Gralen trænger længere ind. Den del af bevidstheden, den del af ånden, som bærer drifterne i mennesket og på jorden. Holde fokus. Stå i gang med arbejdet.
Husk, at der er uendeligt med energi til rådighed i universet. Presset på systemet skifter karakter nu. Det er som om, at det letter lidt samtidig med, at det bliver hårdere. Det handler om, at vi er i gang med at sikre, at alt er med. At der ikke er dele af ånden, som ikke er lyst igennem. Mens at alle de steder, hvor det begynder at falde på plads, samtidig gør, at byrden lettes. Så vi strækkes lidt nu, mens presset tages lidt af. Det er sundt. Lige netop det her stræk, som vi har lagt på systemet nu i forbindelse med, at du arbejder, er så godt for dig. I forbindelse med at kunne håndtere det, at din bevidsthed lander i syvende dimension. Strækket giver dig forløsning. Lidt ligesom hvis du får massage og strækker ud i anspændte ømme muskler. Der kommer gennemstrømning alle steder, så forløser det sig selv. De bliver helt bløde og dejligt varme og velfungerende. Det samme sker med dit energisystem nu, som følge af det stræk, der bliver lagt, hvor det sikres, at alt i bevidstheden, i mennesket på jorden, som håndterer drifterne, bliver lyst igennem og giver plads til, at gralen kommer til. Holde fokus. Og husk, at der er uendeligt med energi til rådighed i universet. Alle hjørner og kroge bliver lyst igennem, når gralen får fat. Gralen er blevet sammenføjet, udviklet, forenet på den måde, at der hele tiden har været noget, der hedder den hellige gral. Den hellige gral, som er menneskets iboende visdom omkring kontakten mellem himlen og jorden. Men mennesket bærer også en gral, som er menneskets ånd, som tidligere tider har været forbundet til de enkelte kulturers ånd. Så gralerne har været forbundet til kulturerne og også til de store religioner. I forbindelse med det gralsarbejde, som jeg har udført sammen med en række hjertebårne mennesker, og også et helt hav af energiarbejde udført af andre mennesker på jorden, så er de kulturfelter, de kulturgraler nu forenet. Og her lige om lidt tager jeg til Japan, ligeledes med en flok hjertebårne mennesker, og skal arbejde på at bringe en forenet gral i forbindelse med alle mennesker, så alle mennesker har muligheden, eller ikke bare har muligheden, men er i udgangspunktet forbundet til gralen, til den gral, som er den nye tids ånd, som er en ånd, der bærer det forenede folkefærd på jorden, og potentialet for en forenet tro, som tager udgangspunkt, at de hver især har vores egen sandhed, vores eget udgangspunkt. Det er den gral, der gør det muligt, en forenet gral, der gør det muligt at skabe noget energiarbejde, som kan nå alle mennesker, uanset hvad vi kommer af og hvor vi kommer fra. Gralen er forenet. Den fuldendte gral, den fuldbyrdede gral findes på jorden. Det arbejde, vi skal lave i Japan, er at sikre antændelsen i alle mennesker. Lige så stille trækker gralen aller dybest ind. I ånden, energifeltet og driften i mennesket og på jorden. Holde fokus. Tag et par dybe vejrtrækninger. En rensning
kan I se lige nu, mens vi gør det, som vi er i gang med. Den sikrer, at det arbejde, vi skal lave i Japan, at det kan ske fyldest. Fordi de her oprindelige drifter, alle de negative udtryk, de har fandtes i, og mange af dem er faktisk kulturbetinget. Måske ikke længere, men de har været der. De skygger for, at mennesket kan blive rent koblet op på den forenede grad. Og for mange af drifterne er de her stammedrifter, som får os til at automatreagere og deles op i dem også. Og det er dem. Det er den ånd, vi ender at rense i aften. Den del af ånden, der bærer vores allermest oprindelige drifter, har meget med adskillelsen at gøre. Overlevelse og adskillelse. Lige så stille. Leder gralen på plads. Holde fokus, hvis du bidrager til arbejdet. Trække vejret. Husk, at der er uendeligt med energi til rådighed i universet. Den åbning, som vi har lavet med det her arbejde, hjælper også til, at den åbning, der bliver båret ind lige nu igennem det astrologiske felt, som er til stede lige nu, at den kan skifte fra at ramme os udenpå til at ramme os indeni. Og det skifte, det støtter vi nu. Det er ikke bare os. Rundt omkring på hele jorden er der samlet grupper lige nu, som støtter det skifte. Både bevidst, halvbevidst og ubevidst. Lige meget hvad der driver os. Det er lige meget hvordan vi er endt med det. Bare lige så stille sidder med vores menneskelige intention. Og støtter muligheden. For at vi kan begynde at blive støttet indefra. I stedet for udefra. En antænding af vores inderste kontakt. Mulighed for at være online med os selv hele tiden. Nu hvor drifterne ikke står i vejen. I hvert fald deres negative udtryk. Gralen sikrer, at de langsomt vil blive forenet med vores højeste selv, vores sjælsbevidsthed, som vil sikre, at alle drifter bliver udtrykt med værdighed, kærlighed, autenticitet. Holde fokus, trække vejret. Nu skal jeg skifte. Jeg mærker det i mig selv. Kigger ud i feltet på samme tid. Det er ligesom om, at der bliver helt mørkt i jordens felt lige nu. Så begynder lyset at komme indenfra. Det er smukt. Det er ligesom om solen selv begynder at lyse. Det er ligesom om solen står op indefra. Trække vejret dybt og holde fokus på, at vi er i gang med arbejdet. Det er smukt.
Lyset vokser nu. Ligesom at jorden begynder at gløde indenfra. Der er stadigvæk mørkt ude i feltet. Så kommer det gennemslag. Nu begynder lyset fra jorden at strømme ud i feltet rundt omkring jorden. Så begynder lyset at folde sig ud i jordens energifelt. Det føles godt. Jeg kan også mærke det i mig selv, hvordan det er som om, at jeg indeni er fyldt op af lys. Som om, at jeg bliver levende på en ny måde. Det føles ikke helt ligesom, hvis man har dyrket motion, og energien løber godt rundt i kroppen. Du kan mærke, at du har brugt dig selv. Men alligevel er det lidt på samme måde. Bare tydeligt, at det ikke er fysisk. Det føles godt, at energien flyder frit i mig og i mit felt. Jeg kan mærke, at det er effekten af det her båret strækket fra energiarbejdet. En lille belønning eller bivirkning af at have deltaget i arbejdet. Og har du siddet og været med, har du også fået en del af strækket. Lyses mit felt, jordens felt på samme tid, fuldstændigt op. Måske sidder du og har den samme oplevelse. Selvom du ikke har den samme oplevelse, så sker det altså i dig. Det er ikke afhængigt af vores evne til at opleve. Fuldendeste. Og jeg kan mærke et stort håb. Stort håb for menneskeheden og for jorden. Menneske, der nu lyst op indefra, og det betyder, at hver gang et menneske bliver det mindste klar til at gå i lyset, så bærer vi det i os selv, og har ikke brug for at finde det uden for os selv, i andre, eller gøre os fortjent til det. Lige så snart vi vender blikket mod lyset, så stråler det i os og ud af os.
Så smukt. Nu bærer det sig selv. Tusind tak for jeres bidrag, og tak for muligheden. Jeg føler mig levende. Jeg mærker, at jorden er levende. Så smukt. Tag nogle dybe indåndinger. Udåndingen lander vi lige så stille vores del af arbejdet. Masser af smukke kommentarer. Så taknemmelig. Og fyldt op. Lige så stille lander vi vores del af arbejdet. Og jeg sætter jer lige så stille og forsigtigt fri af energien. Og for jer, som har lyst til at høre om det praktiske, så skal jeg fortælle, at vi har planer om at flytte energirejserne til næste år. Sådan så Islandsrejsen bliver flyttet til påsken. New Zealandsrejsen bliver flyttet til efteråret, og så bliver turen til de bosniske pyramider flyttet frem til sommeren. Så skal jeg fortælle, at der er kurser 22. og 23. oktober i Aarhus. I kan læse om kurserne inde på hjemmesiden eller inde på Facebook. Vi tager til Japan 2. november til finalen af gralsrejserne. Og den 4. november er det muligt at deltage i en støttegruppe rundt omkring i landet. Og på den måde bidrage til det store arbejde, vi skal lave. Og vi skal lande gralen i mennesket. Allerede den 19. november, når jeg kommer hjem, så holder jeg et 2-dages græskursus omkring gralen fra Japan i Skanderborg hos Birgitte Meinert. Så der er travlt oktober-november på programmet. Jeg er dybt taknemmelig for støtten og den her mulighed for, at vi kan dele fællesskaber. Et godt råd her til den næste måned, som går, det er at trække vejret. Tag en dyb indånding. Og på udåndingen, giv slip. Hvis du er i en eller anden følelse eller i en eller anden tilstand. Tag en dyb indånding, hvor du trækker vejret ind med følelsen og tilstanden, og giv slip på udåndingen på følelsen og tilstanden.
Træk vejret ind med følelsen af tilstanden. Pust vejret ud med følelsen af tilstanden. På den måde støtter du dig i den psykiske udrensning, som der er mulighed for lige nu i den her tid. Og bringer dig bedst muligt videre til det næste løft, som vi skal have ved næste fuldmåne. Tusind tak for i aften. Kærlighed til jer. Vi ses.